Hej alle sammen. I dag skal vi spille Fortnite igen. Og i dag håber vi godt, jeg kan komme på. Så håber vi... Uden at han rører ud. Ja, uden at vi rører ud. Og I kommer kun til at se Bastian spille. Måske lidt Tyler, hvis han viser på sin Nintendo. Men det gør jeg ikke. Nej. Men desværre kunne Hector ikke være kameramand i dag igen, fordi at han skulle til stævne. Hvis I så den tidligere video lidt... Ja, hvis I så den tidligere video, hvor vi var nede og bade. Vinterbad. Ja. Så var han også til stævne. Men den samme dag vi laver, så... Jeg håber Og det kan I også se. Videoerne hedder sådan 2. marts og 3. marts 2024. Ja. Og det ved vi ikke, hvordan man gør noget ved, så... Jeg håber, I gider se den. Ja. Sådan lidt det eneste. Altså, synes I, jeg skal købe en ny bil? Eller den er fin? Like, hvis I synes, jeg skal købe en ny bil. Okay? Og subscribe, hvis I skal beholde den. Okay? Jeg spørger lige Tyler. Jeg kommer lige med den annonce. Hvad for skal jeg tage ham her på? Skal jeg tage ham? Ja, det gode gamle skin. Okay. Jeg tager Joel på. Han skal lige have sin backpack. Ja, det er den. Og pickaxe. Ja, han kan godt få en økse. Den skal måske ikke være grøn. Glider. Måske. Ja, vi kan da godt lige tage sådan en her. Nej. Det er starterne. Ja, den der kan man måske godt lige overleve lidt med. Prøv lige at gå helt op. Han skal sådan lidt Op. Ja. Det synes jeg er meget sej til ham. Ja. Jeg er inde nu. Tyler. West. Og hvis I vil have mig og Tyler som ven, han hedder et eller andet Solar Valby. Jeg hedder Bastian the Great og et 8H. Før H, og så er det bare lige et 8-tal. Hvis I gider at spille med os, Så skal I bare skrive vores navn der. og så skal vi nok Så siger vi ja til alle. Men kun hvis I spørger det. Så det bliver spændende at se, om I gider at spørge. Hvorfor en kit skal jeg vælge ved? Jeg er ligeglad. Jeg vælger sådan en pisse. Okay, jeg vælger en pissegrim skin. Subscribe, hvis jeg skal bruge en anden bilting, eller det der til sådan noget rundt om jeg skal bruge Galaxy, så subscribe, hvis jeg ikke skal. Ja. Vi skal bare ind. Ja, hvis du sådan er. Det var også lidt uheldigt, at Tyler røg ud, ellers tror jeg godt, vi kunne få et win. Ja. Og hvis I ikke har set mig, så er jeg rigtig god på Nintendo, men jeg er dårlig på andet. Og der er andre ting. Yeah! Disco party! Okay, det og hvis I ikke vidste det, det er mit OG-skin. Vi rører endelig ind nu, så jeg håber, I gider.
Og i denne video klipper vi overhovedet ikke noget, så I kan komme til at se alt, der sker, okay? Okay? Og like, hvis vi skal begynde at klippe lidt mere. Jeg kom først ind nu. Jeg er først på vejen nu. Men heldigvis er der også ret lang tid til, vi skal. Jeg håber, den lige om lidt. Og jeg håber ikke, den lægger. Please, den ikke lægger. Det håber jeg ikke, den gør. Hvordan skrider det så lidt? Ej, ja. Vi lander der ved det gode. Det gode. Der. Og hvis I ikke så vores sidste gaming video, så giver vi jer tip. Land der. Land der, ja. Det er et rigtig godt sted. Man kan få okay, i dag virker min drenge og piger. Eller i hvert fald indtil videre. Her. Ved ikke, om der sker et eller andet mærkeligt noget. Det gør der nu. Ej. Ja. Nej, det gør der ikke. Den er bare meget, rigtig meget læk. Og se den kongeørn jeg er på. Ja. Tyler slækker lidt, så jeg tror ikke det er det nemmeste uden. Nej. Jeg håber stadig, I nyder videoen. Og hvis I også synes, det er irriterende, at min lækker så meget, ja, så like lige. Ja. Måske skal vi lave sådan en... Det vil give mig en bedre dag i dag. Ikke engang gå uden at den lækker. Jeg kan nærmest ikke engang gå. Det bliver sgu svært at rende væk. Og det er ikke nogen only video i dag. Nej, men det kan være, at vi skal til at lave lidt flere. Det ser ud til, at I nyder den. Fordi vores sidste only video blev rigtig meget. Vi allerede 30 visninger på. Den der shotgun vil jeg gerne det her. På en dag 30 visninger. Tyler. Men bare, I skal nok være klar på, når I går herned og kigger her, så kommer der rigtig mange folk. Men hvis I er heldige at få noget loot først, så får I noget rigtig godt loot. Hvis jeg har rigtig godt loot. Jeg har en af de gode snipers, tror jeg. Nej, det har jeg ikke. Har du det? Jeg har 0 sniper. Men jeg håber stadigvæk, I nyder den her video. Og ja, det var det. Vi skal nok lige ud herfra. Inden der begynder at komme for mange. De kommer bare ned til et lootersted. Jeg tror lige, jeg tager 2 af dem. Jeg er klar. Der er ingen folk herude. Og like hvis at jeres yndlingsloadout er sådan her, hvis I er gode med sniper, så også lige like, fordi Beto må gerne bare tage min sniper her. jeg er faktisk rigtig god med snipers lige nu. Det er ikke en god sniper, men bare hvis du vil have den med. Tyler, skal du have en mini så? Ja, jeg har kun brug for en næsten. Ja. Men, Men altså, like hvis vi skal lave en only video med en lille våben. Jeg er sådan en god sniper. Hvad siger du? Ja, den må du gerne faktisk få. Du er bedre med sniper end mig. Okay. Og her du får også lære med en sniperskud. Nej, ups. Jeg tager ikke super.
Ui! Og jeg skal have bazookaen, hvis du får en. Vi må rigtig gerne. Bare snipe dem. De er sgu bagfra. Hallo. Men må jeg få killet? Sådan headshot. Men altså, hvor er han? Flere, der skyder kranen her. Hvor er han? Nogen i kratten? Der er sgu folk på alle sider. Øj. Der er sgu da en heroppe. Ja, der er en bazooka, Tyler. Jamen, der er også folk, Kilsys. Okay. Bazooka. Hvor er de? Jeg har også medkits med. Jeg har lige Hvor er de? Du kan se, hvor når skuddene kommer. Der. Godt snipe B. Jeg skulle lave. Jeg har den Lamborghini derovre, det bliver sådan, ikke en Lamborghini, men en meget federe bil. Og B, du kan gøre den federe. B, jeg har røg, husk det. Ja. B, du går bare ind i bilen, og så når jeg kører. Ja, jeg har faktisk ikke fået kørekort, heller ikke i Fortnite. Ja, prøv bare lige at se. Og nu får jeg også røg. Røgen er rigtig fed på den her. Og prøv lige at boost, Tyler. Jeg kan ikke huske, hvordan man gør. Sådan her. Og Tyler har puttet rød røg på i dag. Jeg tror, har du glemt at tage din røg på? Jeg glemte det. Ja. Fordi jeg spillede det også i går. Det er lige med. Men Og der fik jeg måske crown. her. Jeg kan bare lige ind over her. Ja. Jeg har alt for mange skud bag. Ja. Jeg har altså også lidt for mange. Men Tyler, jeg løber bare op på taget og sniper lidt. Jeg looter bare lige lidt. Der er flere skud. Hvorfor er der så mange folk? Der er team B. Der er team her. Inde i huset, nej. Det var ikke ham. Jeg så i busken. Der er nogen inde i huset. Info. Jeg så ham. Ja, jeg fatter dem. Undskyld. Er det svært? Jamen altså, ja. Okay. Jeg har sagt. Jeg har så godt loot. Loot og drikken. Godt. De er alle sammen med sygt cracked. Men det er du sgu også. Ja! B, vent. Han er helt mig. Jeg dropper den. Jeg har rigtig meget brug for liv. Jeg tager den. Jeg har virkelig mange mennesker. Den der, vil du have den? Rocket-skuddene vil jeg gerne det her. Ja, jeg bliver... Tyler. Jeg har ikke rigtig noget, jeg kan bytte den ud med. Jeg bliver nødt til at... Okay, jeg har noget. Jeg har ikke brugt. Jeg bruger ikke en SMG. Jeg bruger ikke en SMG. Det må jeg være ærlig at sige. Okay. Nej, og så bytter jeg den. Bare giv mig tøjen. Så bytter jeg den. Så, Jeg har kun en lille loot, men jeg har også healing. har du medkit? Ja, jeg har 3. Okay, eller jeg tager lige en splash. Og vent. Nej, jeg kan få mere healing, hvis jeg får en medkit, så tager Jamen, jeg må jeg også lige...
Giv mig en medkæft først, fordi så var jeg mere liv. Tak. Tyler, der er også en herovre. Den bliver også fuld liv. Hov, vi skal lige have bilen med. Jeg kan ikke huske, men meget gerne. Der er en! Der er to! Hold da op! Jeg kan hjælpe, undskyld. Hold da kæft. Jeg prøver at komme bag. Kan du måske prøve at sige, hvor det er? Det er ved mit Reboot-kart til venstre. Er det? Hvis du kigger til venstre, så er mit Reboot-kart lige der, og der er det. Jeg prøver at tage den lange vej om, undskyld. Alle sammen, men jeg tror ikke, det her det er så flot. Jeg vidste ikke, der var to, så jeg tror godt, jeg kunne have dræbt dem, men skidt pyt. Vi prøver et nyt game måske, hvis Tyler kan nappe dem. Hvis Tyler ikke kan nappe dem. Crouch. Tyler crouch. Jeg tror, det så, hvor jeg var. Du kunne sætte den der, så vil den skyde den. Undskyld. Ja, bare så I ved det også, det er også rigtig lang tid siden Tyler spillede Fortnite, selvom den sidste video. Men han fik ikke spillet som i hvert fald overhovedet ikke så meget. Og jeg har lige sagt det, men hvis I har glemt det, så like lige hvis at vi skal lave en video. Sådan ved jeg ham. Ja, en video med at en ny, hvor vi skal bruge lilla våben i stedet for kun blå. Only challenge. Der var en, jeg er bange for folk. Ja, det er også lidt scary, når du... Når jeg er alene, og jeg næsten ikke er selv at gå med. Der er folk på broen også. Er der folk bare over det hele? Jeg tror det. Ja, okay, en lygt. Skynd dig derhen, inden at der stormen er kommet der. Tyler, du kan måske sætte en turret, når du rebooter. Det er rigtig godt, så kan den stå og farme den. Tyler har heller ikke spillet så meget den her sæson, så derfor at han har glemt lidt, hvad turreten kan og alt muligt. Nej, det har jeg ikke. Jeg har glemt, hvad turreten kan. Jeg er ligeglad. Jeg er klar til at spille igen. Hvad er chancen lige for at blive snipet? 3%. Ja. Eller 10%. Næsten. Og lige lande et sted. Ej, jeg får kun en grå våben. Sniper? Nej, det er ikke en sniper. Alt det loot ligger over i Frenzy Field. Ja, jeg tager bare en bil. Jeg er lige kun i level 24. Og som I kan høre, så er jeg ikke særlig højt level. Må jeg lige komme med bag? Nej, det må jeg ikke. Bare kør, bare kør. Hvor er de? Spændende. Okay, han havde da ikke særlig godt loot. Han havde bedre end dig måske, men ja. Ja, jeg skal lige på det. Flyt jer nu for. Hov, undskyld. Det var bedre faktisk. Hvorfor har alle folk kun grå våben? Ej, her. Og hvorfor er alle ved Frenzy Field? Du skal bare lige hen, når jeg er Bastians. Gammeldags hus. Ja, De har nok taget meget af det gode loot. Bedst. Nej. Jeg har fået en blå shotgun.
Men det er måske heller ikke her, du døde. Det var det. Der. Ja, jeg fik en. Det bestemmer. Hvad er det? Det var rockets. Fuck. Fuck. Placer den. Nej, fuck it. Jeg glemte at placere min turret. Nej. Nej. Ham der er også rigtig god. Jeg nåede at placere min turret. Han har 100 liv. Ej, det er også level 100. Ja. Ready up. Prøver jeg igen. Bare så I ved det, vi har en ven, der hedder Nikolas. Han er også lige rigtig god til det. Han har spillet rigtig meget. Det kan være, at I kommer til at se ham nogle par gange. Ja. Så det bliver sjovere. Det bliver sjovt at se, ikke? Han er rigtig god til Fortnite. Han spiller det hver dag, og han er i level 300. Ja. Han spiller non-stop. Okay? Bare så I lige ved det. Skal vi ikke lige tage et andet skin på eller sådan noget? Nej, det kan vi ikke nu. Jeg håber, at... I har lavet videoen til videre. Ja. Og vi tænkte ikke over, den var så langt, så tag det bedste på at slikskål lige nu. Fordi altså, det går også lidt tid, før vi går ind. Det kan jeg godt lige gøre nu, fordi... Ja, vi har ikke fået den ikke så langt indtil videre. Vi skal prøve at lande et andet sted ved den der vault. Ja. Skal vi prøve at lande i... Nej, jeg gider ikke. Vi, bagefter den der vault... Så kører vi ind i Frenzy Field. Nej, så går vi herover. Herover og looter det sidste. Ja, og så går vi i Frenzy Field. Så Frenzy Field, så får vi lidt kills. Men hvor er det et sygt farmersted? Ja, jeg ved godt farmer. Hvis man er sådan en rigtig god Fortnite-spiller, der bare elsker at farme kills. Så vil jeg anbefale jer til sidst, hvis zonen er derovre mod, så vil jeg anbefale jer at gå derover. Eller bare lande der. Måske lande, hvor vi hele tiden lander ved den der tunnel, Ninja Turtles tunnel. Og så bare gå over i Frenzy Fields og farme lidt. Fordi så er man rigtig godt loot jo. Jeg jumper bare allerede. Man går ud af tunnelen med nogle gange legendary loot. Så. Ja, men man får højst en legendary. Så man kan kun få mindst... Det dårligste man kan få, det er en rare, så det er rigtig godt. Men der er rigtig mange rares derinde. Ja, men så får man lige fuldt blot loadout. Det er også uheldigt at få en legendary. B, jeg tror vi skal hurtigt derned. Der er rigtig mange. Ja. Jeg er næsten dernede nu. Jeg fik en dårlig landing. Det var god. Tyler er heldigvis en af de første, så vi kan... Han kan lige hurtigt skynde sig eller noget. Nej, jeg skal først lige have et våben. Det er meget vigtigt. Jeg går bare... Jeg har godt. Og for resten, mit spil lægger ikke mere. Så det fik vi lige fikset faktisk. Så det er bare fedt. Ja, Bastian små far fik fikset lidt der. Ja. Og vi er faktisk ikke i familie, så det er faktisk rigtig... Legendary Scar. En shotgun. Så kan jeg bruge den her med. Ja, jeg tager lige det hele ud. Snipe. Ej, det er en dårlig af jer. Hallo, hvor er den? Det er skiller. Men Tyler... Lille, er jeg til dig? Jeg har en guld. Er det en god sniper? Det er en god sniper. Det er den gode sniper, B. Hvor er det? Jeg vil lige være snipe. B, det er en god sniper. Det ved jeg. Fordi jeg lige været inde og kigge på den. Og der er der også en AR til dig. Ja, det er ikke sådan en, jeg er god med.
Jeg har en guldskarv. Der er sådan en her. Altså, jeg har ikke særlig godt loadout, fordi jeg giver det meste til Bastian. Altså, det mener jeg. Ja, okay. Altså, jeg har ingen sådan... Okay. Skal du bruge en AR? Jeg skal ikke bruge den. Drenge, Hvad? frokost. Kunne I tænke jer et spejlæg, eller hvad er I ude i? Jeg tror, vi godt kan få et spejlæg. Okay, bagefter det her game alle sammen, så tager mig og tager lige noget frokost, okay? Men det bliver altså også en lang video, det her. Ja. Men vi Og håber jeg nu... har vi har brugt rigtig lang tid indtil videre på at øve os på den og alt muligt, så jeg håber, I... Jeg har rigtig godt loadout. Ja, Jeg har også lige fået den ocean. Og jeg har også 2 big shields. Hvad skal du have at spise, Heiner? Jeg vil godt have en toast med noget ost og skin. Ja, jeg vil gerne have en toast med noget ost og skink. Må jeg også lige komme med? jeg kiggede bare, om der var nogen, jeg brugte den ikke til mission. Hvor er det? Frenzy Fields. Må jeg gerne få sniperen igen, faktisk? Hvorfor? Okay, Skal jeg gå ned i borgen igen og hente den anden? Ja, jeg var her, så finder jeg bare en anden. Og jeg giver lige skuden. Så er virkelig mange skud, så du ikke ved det. Prøv at se, jeg tror det er for meget. Nej, jeg har 34. Man kan have 52. Nej, jeg har 37. Nej, spil læk. Spil lækker. Kan jeg droppe loot? Så. Nej, jeg kan ikke noget. Jeg kan ikke droppe det. Det bliver jeg nødt til at beskytte mig. Kan du ikke trykke pil op og droppe loot? Pil, drop. Man skal trykke firkant for at droppe. Ja, det er for mig. Nej, og der står også, du løber derop. Så var det lidt uheldigt, at jeg kom til at give en sniper. Hvad? Så var det lidt uheldigt, at jeg kom til at give en sniper. Ja, jeg tror ikke, vi får et win. Hvorfor er det, at lige da vi har fikset netværken, så... Udlæg. Ja. Jeg ved ikke, hvad der sker med det netværk. Det er sgu ikke særlig godt. Hvis Bastian er død, har vi tabt. Lækker. Hvor er ham der? Ja, han var rigtig gerne der. Popcorns hus. Og hernede. Så kan jeg bare ud. Nej. Hvor er Inden det der folk? jeg bliver nødt til at gå tættere på netværket. Det bliver nødt til at prøve. Ja, Tyler han skulle lige tættere på netværket, så nu kan I desværre godt høre mig. Kan I også godt se dem der? Lige der. Vi har et gratis win, Hvorfor? fordi jeg står i AFK, så jeg kan jo ikke høre, jeg ved kun nummer 2. Livets spil. Vi har... Ej, kan du lige tjekke, om jeg er inde i zonen? Nej, det er jeg ikke. Tyler, vi har faktisk ikke gratis win. Men jeg tror også, at det ender med mig, hvis jeg står på de her folk, som jeg ikke ved, hvor er. Det bliver andet på den her video, tror jeg snart. Men det spiller jeg selvfølgelig Det færdigt. er altså også lige rigtig lang tid.
Og jeg håber, I gider se lidt mere af vores videoer. Vi startede vores kanal i går, og det var også... ja, det er jo også rigtig vildt, ikke? Vi prøver at se, hvad det laver. Ej, Tyler har så gode våben. Ja, det synes jeg. Og jeg har fundet alt. Jeg har kun noget. Og så kunne han ikke droppe noget. Det var også meget heldigt. Det skal altid. Den lama. Og hvis I ikke vidste, nu skal man ikke bruge sin skud på lamas, okay? Nu skal man bare gå hen og claim den. Ja. Hvis I ikke vidste det. Der er en oppe på broen, ikke synes. I kunne bare sidde og se et mikrohoved. Jeg skal have big shoot. Og jeg kan se, hvor folk er. Der er alt muligt. Altså, jeg Der er en her. meget heldig lige nu, fordi Jeg kan bare sidde og kigge, hvor folk er. Og jeg skal lige se, hvor du er. jeg havde dø i hovedet. Nej, du er langt fra, hvor der er en. Den tætteste på dig er næsten udstoppet. Ej, fordi altså, jeg så nogen. Er vi enige? Alle sammen, der kigger med, kan ikke lige like og sige, at jeg faktisk så nogen lige før her. Hvis I er enige, så like lige, okay? Fordi altså, Tyler han så det ikke, fordi Ja, det er fordi, det spiller ikke. Altså, du har ikke engang fået liv, står der på mig. Og jeg er allerede ved at blive skudt. Og det er zonen, der damage mig. se derfor. Prøv at se, hvor meget jeg dør nu. 100% vi taber. Jeg taber, hvis jeg dør. Jeg har tabt, hvis han dør. Det er mit liv. Andet, hvis jeg lever for game. Choose and follow my miracle. Hvor er de der igen? Altså, hallo, hvor er de? Her og noget derovre. Her. Og hvis de der røde prikker, det betyder, at der er folk, der skyder derovre. Så hvis man elsker at få givet, så skal man bare følge efter røde prikker. Nå, det er over capture den bag. Fordi der skal du bare søge og snipe dernede bag. Jeg har ikke nogen Nå, sniper, nej. til dig. Jeg er nok. Står der. Der står 66 tilbage bag. Ej, der er kun. Altså, er der nogen der? Ja, det er der. Det. Ja, du bliver damage, fordi du bliver tabt. Ja, det var det for den video. Jeg håber, I nytte den. Og så siger jeg bare lige Adios, amigos. Hej hej.